Nu vil jeg fortælle dig om, hvordan du forbinder din bankkonto til Stripe. Og Stripe, det er en samlebank, hvor igennem transaktioner kører, når det er online betalinger. Så Just Train er forbundet til Stripe. Og når din konto så er forbundet til Stripe, så kan Just Train og din konto arbejde sammen. Så når kunden for eksempel downloader et produkt, et styrketræningsprogram for eksempel, så kan pengene gå igennem Just Train og så videre til din konto. Måden du forbinder dig til Stripe på, er ved at gå ind i Store Settings, Billing og så Connect with Stripe. Så kommer du ind her på Stripe. Og der starter med at angive, hvilket land du er fra. En kort beskrivelse om din forretning. Forretningstype. Hvis du er privatsælgende, så kan du bare angive enkeltperson. Momsregistreringsnummer. Det er valgfrit. Din forretningsadresse. Dit website. Hvis du ikke har et website, så kan du bruge Just Trains. Personlige detaljer. Kreditoplysninger. Der er her dit forretningsnavn. Telefonnummer. Og hvilken valuta snakker vi om, det kan være danske kroner. Og dit IBAN-nummer. Og hvis du har information under det IBAN, så går du ind på Just Train, og så nede i bunden under Sælger information. Der finder du manual til profiloprettelse. Klikker på den. Går vi lidt ned. Her får du information om IBAN-nummer. Dit IBAN-nummer finder du inde på din netbank under kontooplysninger. Så står dit IBAN-nummer der. Og du bekræfter IBAN-nummer. Og så trykker du der. Når du har gjort det, så er din konto forbundet til Stripe, og så kan betalingen køre hen over Just Train. Det er alt, hvad du skal gøre for at forbinde din konto til Stripe og kunne handle igennem Just Train.